støtter mig rigtig, rigtig meget, og det er jeg selvfølgelig meget taknemmelig for. Vi har både mentalt trænet til rådighed, hvis vi vil have det. Der er nogle gode fysioterapeuter, som jeg bruger meget. Men jeg tænker lige ryg. Ja. Ryg af ballen, og så lige skulder lidt. Ja. Bare lige rystes igennem. Jeg har bare... Åh, for satan. Jeg har fået behandling. I hvert fald næsten altså hver dag. I hverdagen, og så... Nogle gange to. Nogle gange to gange. Når det er sådan et muskulært problem, så er det bare vigtigt, at man lige får, altså, får en til at trykke igennem. De sociale medier, jeg bruger mest, Instagram, Facebook, Twitter, og så kommer Tinderen ind på den første plads. Noget af det, som gør, at folk de kommer frem i øjeblikket, det er, at der sker en større individualisering, og det kan nogle gange være svært at gøre det på forbundstræningen, men der er også fælder i det her ved at være alt for individuel og det her med, at man tror, at man har løsningen på alle ting selv. Men jeg tror, det er rigtig vigtigt at have nogen, som ligesom er den, der står bagved og støtter og dækker af og hele tiden har fokus. Jeg har så valgt at søge lidt andre veje på de andre parametre, som f.eks. fysisk træning og mental træning, hvor jeg har Mads Meidevi, som er tidligere gymnast, som fysisk træner. Jeg har Carsten Nongengård som mental træner. Og så har jeg også arbejdet stadig sammen med Sean Casey, som er styrketræner og samtidig også diætist. Og det er alt sammen noget, som er ude for forbundet, og noget, som jeg selv må betale for. Når man søger det som person, så er det i virkeligheden for at søge på de felter, de parametre, der gør dig bedre, lær dig selv bedre at kende. Så jeg tror i virkeligheden, det er godt, at Victor selv søger nogle af de her elementer for at nå toppen. Hvis jeg føler, at jeg vil ud og finde noget, som der føles rigtigt for mig, så skal jeg også have lov til at gøre det. Jeg skal ikke have nogen, der skal fortælle mig, nej, du skal bruge det og det, og du skal bruge ham og ham, og hende og hende, osv. That's kind of sounds good. A lot of that stuff, and I think there's a lot of cool band work we're gonna be able to do from a mobility standpoint. Yeah. From a low. Jeg skal finde de personer og alliere mig med dem, der kan få mig længst muligt. Når man gør det godt i sport, og, så synes jeg også, at det kræver, at du giver lidt til de folk, der måske ikke har så meget, som du selv har. Og det indebærer selvfølgelig noget velgørenhed. Der har vi et rigtig godt projekt i badmintonregi, der hedder Solibad. Og det er egentlig bare, at der bliver samlet en masse sammen til nogle fattige børn forskellige steder rundt i verden. Det kan være Indonesien eller Afrika. Hvor der bliver sørget for at få sat nogle baner op og få gjort nogle ting for de her børn, så de kan få spillet noget badminton. Og selvfølgelig nogle gange, når du står ude til VM og så videre, du har en kamp næste dag, så er det ikke altid det fedeste, altså hvis man skal være helt ærlig, at skulle ned og lave noget begørenhed, eller stå og spille med en masse, eller stå og skrive autografer og sådan noget. Men samtidig så ved jeg bare, hvor vigtigt det er, og man ved, at man selv var en af de børn, der stod og ventede på en autograf, selvfølgelig var man ikke en af dem, som det her velgørenhed det gik til, men hvis man kan give noget til dem, og det koster ikke en selv noget andet end ens tid, så føler jeg, at det er noget, som hører med til det at være atlet. Hvis du ser det fra professionelt standpunkt, har jeg et rigtig, rigtig godt team omkring mig med trænere, mentaltræner, fysisk træner. Jeg har også familie og venner, som nogle gange er med ud til turneringer på den anden side af jorden og støtter mig. Og det betyder sindssygt meget for mig. Da der var VM på hjemmebane, hvor jeg fik bronze, der var min familie med på hele rejsen. Så det egentlig bare føltes som om, at det var bare en normal dag i Danmark, hvor man lige spillede en rimelig betydningsfuld kamp i Ballerup, og så var man ude at spise sammen med vennerne bagefter. Og den støtte, det er noget, jeg ser tilbage på med selvfølgelig stort smil på læben, og jeg håber, at jeg får mange andre gode oplevelser i fremtiden sammen med mit team af både træner og den dejlige familie her.